Yeah, jeg har hele køkkenet for mig selv. Men det er stadig ikke noget at lave. Yo, my bro, hvad skal der på den her bandana? Hvad pokker I for nogen? Og de kalder os for brødrene banan. Jeg har aldrig hørt om. Oh, really? Ja, i de lokale fra Alla Banana. Okay, det er så meget non-fun. De er nok vrede bananer. De skulle ned i gå ud af jeres gode skin. Hey bananer, ved I hvorfor jeg aldrig føler jer ensom? Nød. Fordi jeg altid hænger ud. Ej, hvor er det dog irriterende, det der helt vildt. Så meget for spat den her grønne kugle. Hey bananer, hvor er jeres tredje bror gået hen? Vi ikke har nogen tredje bror. Så jeg går ud fra, at I lavede en bananasplit. Fik I den bananasplit? Det er simpelthen for sjovt. What er din syge mormors fuck, vi sparker kernhuset på dig? Ja, når en dag bliver store. Nå nej, I kan jo blive længere. Okay, nu er det nok. Ved du hvad? Jeg smider overfrakke lige nu. Og ved du hvad jeg gør med den frakke? Jeg stopper den ned i halsen på dig. Og ved du hvad? Den frakke, den får du kraft af. Gutter. Så just din grundskoling, jeg hører så mange body potatoes. Gutter, når retarderet kok. De dræber dig, de tilbereder dig, og de æder dig. Din Åh nej, min brother. Nej. Ouch. Oh my god, it hurts. Wow, jeg prøvede at advare jer. I er jo overslået den mål. Au. Hvorfor skete det her? Han var min eneste bror, og nu er jeg helt alene. Hey, kunne I holde op med at tude bagved? Jeg havde en film med en lang slutning. Hvorfor kunne jeg ikke være blevet spist i stedet for?